Den filmer bare nu. Okay. Og du skal bare tæt på, fordi at det der jeg bruger mikrofonen som du skal bare godt tæt på. Okay. Ja, faktisk sådan der. Og lidt tættere også. Så hvor svært er for begge to måde? Nå, okay. Sådan der. Så skal okay. Man bare kunne se flade lidt mere. Det skal næsten, du skal næsten holde det, sådan så det går bag om dig. Yes. Nu var der en nyhed. Hej, cannabisnyder i Københavns Storkreds. Til folketingsvalget den 15. 9. 2011 er der kun ét valg. Kryds med mig. Din hamperkandidat uden for partierne. Jeg har et punkt, der hedder fri cannabis. Det er der til at forstå, ikke? Er det ikke et meget snævert udgangspunkt, siger du? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er et meget, meget, meget vigtigt spørgsmål. Cannabis, det bliver det store tema ved valget her i 2011. Sådan er det. Nå, okay. Jeg blev lige angrebet. Okay. Du blev også angrebet af en ny, og ja. Ikke andet. Jeg har et punkt, der hedder fri cannabis. Det er der til at forstå, ikke? Så har jeg også et punkt, der hedder grøn fremtid. Ren økologi. Så hvis du ønsker en grøn fremtid, jamen så stem på Claus Thøger Tuxen, din kandidat uden for partierne. Din hamperkandidat. Fri cannabis. Okay, du skal næsten lige sige det sidste igen, fordi... det synes jeg var meget sødt. Det står også der griner. Men det kom lige... Totalt skæv, man. Vi tager det bare op. Det er ja, ja, det er fint nok. Okay. Okay, jeg er klar nu. Er du klar nu? Ja. Fri cannabis. Yes. Jeg er kendt fra Hampepartiet, hvor jeg har været formand i 10 år nu. Vi arrangerer demonstrationer for fri cannabis. Vi arbejder sammen med Fri Hashbevægelsen med at lave marihuanamarch, den årlige marihuanamarch og mange andre ting. Vi laver også videoer og flere andre ting. Tiltag for fri cannabis. Så fri cannabis, det er jeg din garanti for. Jeg garanterer dig også en grøn fremtid. Ham det er også meget andet end pot og has, som man nyder til rekreativ brug. Det er jo også fibre, det er frø, det er tøj. Det er isoleringsmaterialer, det er alt muligt. Det er en multiplante. Det er lovligt at dyrke industriham herhjemme, men industriham er en meget svag plante. Jeg forestår, at man dyrker naturlig cannabis, naturlig ham. Så laver has, pot og diverse af det, men også tøj og frø og alt det der. Så hvis du har en grøn fremtid, så stem på Claus Thøger Tuxen. Stem på mig. Det er jo til folketingsvalget. Det gør jeg nemlig. Er det ikke bare det? Ja. Skal man svare? Ja, det er fint. Det.